accelererer nu. Man siger, vi evakuerer nu. Man siger, vi skal ud for dagen. Jeg er meget færdig, min pige. Washington har klart sagt, at ingen må falde sig fra den plads, han sidder på. Vi flyver ud lige så snart vi kan. Okay, hold kæft, i jagt. Ambassadøren, vi skal tage den sidste vagt. Der er plads til alle, så det bliver den sidste tur. De kravler op på vores mur. Tilbage, tilbage, hør efter, giv agt. Ambassadøren vil så tage den sidste vagt. Den ordre, han har givet lige nu, siger stop. Ikke mere på plan, hvis han nu hopper. Men min mand er soldat, lad mig dog komme med. Hjælp mig, hvad skal jeg gøre for at komme afsted? Luk mig ud! Og Kim, jeg rejser ikke fra dig. Ambassadøren rejser, vær nu ikke dum! Tag mig med jer, mine små børn! Hold og sæt her! Ja, ja, nu siger jeg ikke! Vi drejer vores alder! Det bliver ikke her! Jeg er en kone, hun er rejst væk! Vi tager det på en New York! Ja, vi taler med! Der er ingen, der tror os! Vi er væk, de har kæmpet os! Vi sagde, stod i ambassadørens reol! Der min mand ser hans pistol! Hvem der skal være, hvis det er alt, hvad du har? Ja, det skulle det, når de kommer, din larm. Lad mig tåre, jeg kan ikke. Bare lad hende blive tilbage, det vil du godt. Så hører os, man kalder. De dræber os alle. Det er rigen, der er gruser. Og hvis en drøm bliver knust, så er det måske bedst. Hjælper ikke at kalde. De har svigtet os alle. Vågn op, kammerat, se hvad der er sket. Vend dig nu om og glem, hvad du har set. Hun er kun en af dem, vi har forrådt. Hør, når vi råber, se, vi har forrådt.